minikort at se og opleve i hvert fald. Ja. Der kommer nogle tegnere, og man har mulighed for at hilse på dem, og noget paneldiskussion, og nogle udbydere med albums og sådan noget. Det er fedt. Altså, da vi så det, og de der opslag, så fedt, det skal vi i hvert fald afsted til. Ja. Og hvad siger I til Industrimuseet som rammer? Super fedt sted at lave det. I stedet for en eller anden gymnastiksal, eller et sted, eller bare en almindelig messehal. Der er noget historie, noget stemning. Ja, det giver lidt ekstra. Det gør det altså. Jeg synes, at det er et fantastisk initiativ. Jeg synes, det er også et fantastisk sted at udstille. Det er virkelig en smuk sted. Og så synes jeg, at det er enormt sjovt at se alle de her talenter, der er i Danmark selv. I en tid, hvor det må være en meget svær branche. Ja. Jeg synes, det er imponerende, at der er så mange, der knokler på at lave sådan en fantastisk flot ting. Det er kun udmærket, at københavnerne rejser herover en gang imellem. Det er ikke altid, at København alting foregår. Så det er helt fint for mig.
Jamen altså, tegneserier, det er sådan et fundament for mig, altså for hele min dannelse, kan man sige. Det er det. Altså jeg har igennem jeg er opvokset på tegneserier. Mine brødre, de er 8, 9 og 10 år ældre end mig. Og siden jeg var en lille bitte dreng, der har jeg læst Flip-kompagniet og Basserne og Brunhilde og Tintin, og ikke så meget Tintin. Han var sådan lidt hjemme også der, men okay. Altså, jeg var for fin på den, ikke? Ja. Men hvad her det? Flip-kompagniet og alle underground tegneserierne, og ja.